bilister os forsigtigt frem, når vi skal ud og røve. En dame tager vi med os hjem, for det kan vi behøve. Og hun skal gøre fint i stand og lave mad til alle mand. Ja, godt vil vi have det, så længe vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, nu skal der andre boller på suppen. Ja. Og hun skal vaske løvens tæer og ordne vores sager. Og hun skal stege flæskesmær, og hun skal bage kager. Og hun skal være havemand. Slagteren. Carbonade. Og hente øl og sodavand, for nu skal vi være så dovne vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, nu skal vi være så dovne vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan.